Så det vi kan se her, det er, at vi har lagt det op her, så vi har det ældste først. Vi har de her kerneøkser fra jægerstenalderen, altså de uslebne, men hvor du også har en æg hernede. Så kommer vi ind her længere nede til bundestenalderen, hvor man begynder at slibe økserne, de her tyndnakkede økser. Faktisk til sidst herinde har vi nogle forarbejder til nogle genstande også, altså hvor man ikke har lavet slibningen endnu, men bare lavet den der grove tilhugning. Og så nede her i den næste række, så kan man se, at måden man laver dem på er skiftet. De er noget tykkere i det, de er kun slebet på to sider, hvilket har noget med skæftningen at gøre. Og hvis vi så går helt ned til sidst i slutningen af bundestenalderen, der begynder vi at få de her, vi kalder fladehuggede, både dolke og pilespidse, hvor man ligesom hugger ind på tværs med nogle små slag og laver de her rigtig fine genstande på den her måde.